Nej, jeg ja. Allerførste gang nogensinde var på casino. Det er rigtigt. Jeg så, du sendte et billede, jeg var sådan et, okay, slap af. Ja, man's lost the plot. Ja, han er blevet fuld fucking gambler nu, man. Jeg har streamet eller sådan noget, og så Nico, han ringer til mig, jeg sidder og snakker med Merns eller sådan noget. Og han bare sådan, jeg tror, han er på vej til at lægge på med Merns. Og så tænkte jeg, at jeg skal til at... Du skulle til at se X-Factor. Jeg skulle også se X-Factor, ja. Og så spørgte op, kaldte sådan, skal du med på casino? Jeg ved, de har lige været til ude af kontrolkoncert. Så jeg tænkte, åh, de har jo sikkert også været i byen og sådan noget. Så, de er sikkert fucking fulde. Snakker med dem, det var egentlig ikke så slemt. Og tænkte, okay, fair. Det var sådan, jeg synes, det lød ret content, fordi... Hvad er det værste, der ikke sker? Det er fandme famous last words, det er for. Så jeg var sådan, fuck it. Jeg vil egentlig gerne prøve det. Yeah. Bare lige for ligesom at teste, hvordan man har det derinde. Jeg følte mig ikke velkommen. Det var sådan ubehageligt at være derinde. Og så vi kommer der ind, og vi er 5 personer eller sådan noget. Og vi har, jeg prøver ikke at smide for mange navne afsted. Vi har en meget stor gut med, som kommer ind, åbner jakken op, OB-trøje. Hun er sådan, get out of here. Han er sådan, fuck. Han er sådan, kan jeg tage en trøje ud over? Ja, som jeg nævnte. Stor gut, ja. Låner skjort. Tager den på ved at flække. Ender med at gå på toilettet. Vende OB-trøjen med vrangen ud. Og have en eller anden meget tynd skjort ud over. Så det var lige sådan en stribet trøje eller sådan noget. Whatever. Vi går så op, og jeg sådan står i køen, og du skal lige kigge op i kameraet, og bare sådan, fuck, hvad er nu, hvis den blinker, eller der alarmen går i gang, eller sådan noget. Fuck? Ja. De skulle lige sikre sig. Jeg ved ikke, hvad de skulle sikre sig. Et eller andet. Whatever. Ja. Og så får du så sådan en... Ja, jeg valgte at gå med 500 kroner, og så fik jeg sådan en mønt, hvad fanden det var. Og så skal man så gå ned til bordet, og så skal du sådan sige til dealeren, jeg skal have det vekslet. Jeg var sådan... Du gør det. Jeg er sådan, fuck nej, jeg skal ikke gå ind sådan. For det er vandet, hvis han siger, hvad skal du have? Hvad skal jeg have? Hvad mener du? Hvad mener du? Det var sådan, bare gør et eller andet. Så jeg gik i panik, og jeg gav den til ham. Og så kom han tilbage med sådan 10-50 poletter eller sådan noget. Ja. Og så gik vi bare, og så var det bare roulette. Det var det eneste, fordi der var alle de der maskiner. Jeg er sådan, jeg fatter ikke en skid af det der. Der er sikkert blackjack, alt sådan noget. Fatter det ikke. Men roulette, det kan man jo trods alt lige klare. Ja. Hvor man sådan, og så skal man så gøre det på det rigtige tidspunkt. Og der sidder jo bare mænd, sådan nogle i jakkesæt, nogle med dunken over bordet, ja, en t-shirt yes, og sådan noget. Yes, med deres ur, der bare tænker, fuck, det koster boksen. Og man er bare sådan, man står sådan og kigger sådan, for du vil ikke bare være for desperat at lægge på med det samme, fordi der er en taktik, jeg kører, det er rød. Det skal bare på rød. Så man sådan lægger på, sådan, skal man gøre vi venter, det skal ikke se dårligt ud. Og for eksempel, der er på et tidspunkt, hvor Nico han lægger på, og så er ham der, hvad hedder det, dealer? Ja, dealer. Ja, sådan, ikke endnu. Og jeg sådan, godt, det var mig. Jeg sådan, shit, man. Eller hvor han så siger sådan en joke, altså, du må godt, men så får du ikke nogen penge, eller sådan noget. Oh. Jeg tror, det var, fordi han tog hans gevinst, inden han måtte, eller sådan noget. Oh. Jeg kan ikke huske det. Okay. Men og vi ender med, jeg kan ikke huske, hvor lang tid vi er der. Men det går sådan lidt frem og tilbage, så vinder man, så taber man. Nogen vinder rigtig meget, og så taber det sådan lidt igen, og alt det der. Men det er så underligt, at man står med den der fornemmelse. Du har de der, har du været på casino? Nej. Nej. Jeg gider ikke spørge dig. Jeg gad faktisk godt. Så jeg er faktisk lidt skuffet over, at du ikke har... Ja, det er sjovt, det gør. Men jeg har sagt sådan for years, at jeg gerne vil på casino. Og hvilket er sjovt, fordi jeg er bare sådan total anti-gambling. Du er den største anti-ludomand nogensinde. Men jeg synes bare, at casino har charmen. Ja, det gør jeg. Så oprindeligt, da du sendte det, jeg sådan, at jeg vil gerne være med. Du var jo ikke kommet. Ikke hvis du havde spurgt mig, så... Nej, det var jo en impulsbeslutning. Ja, så var selvfølgelig ikke gammel, men... Fordi Krasen skal da vide på sådan 2 uger forud. Præcis. Ja, så han kan sætte sig mentalt op til det. Præcis. Ja, men okay, hvorfor fanden vil du på casino? Jeg tror bare sådan... Du vil ikke spille, vil du? Jo, altså, jeg har altid sagt... Jeg snakker rigtig meget om det med mine venner fra HF, at vi sagde, at vi skulle bare alle sammen bare lægge 500 ind. Hver, ja. Oh. Bare lægge 500. Bare lægge... Altså, han har det godt. Bare 500. Så får man 40k gennemsnit på YouTube i... Podcasten og sådan noget. Ja, selvfølgelig big time nu. Ja, tydeligvis. No. Ja, jeg mener jo uden pis, hvis I sådan planlægger at tage igen, jeg vil gerne med. Ja, jeg føler det. Og det er en konspirationsteori, man planlægger aldrig til på casino. Det er noget, der bare sker. Okay. Du tager til en forfest, det er sådan, viben kører, alt er godt. Skal vi tage på casino? Fuck ja. Det er også det, de var bare i byen og sådan, skal vi tage på casino? Det er også det, jeg er kommet rundt om de forkerte mennesker i Kolding nu. Og for de planlægger det, eller hvad? Nej. Nå. Men det er sådan lidt alkohol i båden, når man sidder til forfesten. Boys, det er bonustid. Oh. 500 hver! Så laver man sådan 5.000 kroner fucking bonus, og så, ja, så går det galt. Så går det galt, ja. Jesus Christ. Det er lidt sjovt. Men jeg er faktisk retired fra casino.
Er du det? Ja, lang tid siden. Jeg, okay. Faktisk, jeg tror ikke, jeg har spillet casino siden vi gjorde på DIS. Ja, ja, det var sådan lidt hygge. Du på odds kupongerne nu. Og ja, det, altså. Det gik jo godt i weekend. Det, men odds på fodboldkampe og casino er slet ikke det samme, fordi du kan odds på fodboldkampe, det er en investering. Det er knowledge. Det er aktier, jeg køber her. Okay. Er det så op og ned i de aktier, eller hvad? Det er meget ned. Okay. Men, yeah. Det er jo fair nok. Men altså, yeah. Yes, for this. Men nej, det er underligt, når du står på det casino, og du sådan, jeg har 500 kroner i hånden, men i virkeligheden så har jeg 10 små brikker. Ja. De føles, som om jeg stod med en 10'er. Ja, det er det. De havde ingen værdi, og det er derfor, jeg kunne bare mærke sådan, jeg nød det ikke. Jeg synes, det var ubehageligt at stå med. Mm. Og hvad ender jeg med at gøre? Ender med at tabe det hele. Hvad ender med at gøre? Hæve 500 mere. Åh, faktisk ikke. Men det var mest bare sådan, jeg lavede den klassiske, jeg skal vende det hele tilbage. Ikke fordi det var sådan, ludo eller noget, men fordi, altså så kan det være content at sige, 1000 kroner, var i tilfælde, vi skal bruge det til klippen til podcasten, eller sådan noget. Og no joke, det var det, jeg tænkte. Fedt. Hvis det nu endelig var. Der tænkte. Men, ja, og så smider jeg så 500 mere, smider på rød. Og da jeg ser den spinde, hvilket er så dumt, fordi det var kun blevet sort. 8 og 10 var sort. Whatever. Ser den spinde, og jeg har ikke nogen hype i mig. Mm. Hvis jeg odds er sådan en 10'er på en fodboldspiller til at score et mål, har jeg langt mere hype, hvis der bare er hjørnespark. Ja, ja, ja. Og han er 1-10 høj, men hvad nu hvis han hænder den ind? Ja, ja. Det er sådan langt mere. Jeg har 500 kroner, og den er totalt lotto, om den rammer eller ikke rammer. Og følelsen var sådan, jeg håber, at den rammer, for så får jeg penge. Men det er ikke sådan, der var intet over mig. Come on, let's go. Så det var virkelig bare, det var nederen fornemmelse. Ja. Så vinder jeg, og så får jeg den der, så står jeg med sådan 10 af dem her lige pludselig, for det er dobblet op, så jeg står med 10 gange de der, nej, 20 af de der 50, må det så være. Ja. Og det var bare stadig sådan, det føles ikke som om, jeg stod med 1000 kroner i hånden. Nej. Det er lidt farligt. Det er det nemlig, fordi det er så klart, det bare ryger. Og heldigvis for mig, så er jeg sådan, jeg skal ud, jeg har ikke lyst til at være her. Det var sådan, nærmest ubehageligt. Okay. På en eller anden måde. Så det var en dårlig oplevelse på casino? Jeg synes, det er fint, hvis man sådan siger på forhånd, vi har det her, så har vi det fedt og hyggeligt. Ja. Det er jo sådan det samme, hvis jeg siger, hvis jeg ser en eller anden fodboldkamp, jeg har en 50'er på den. Bare lige for at gøre det lidt sjovt, så han skal lige have et skud, han skal lige score, sådan eller noget. Så gør det oplevelsen lidt sjovere. Du tror, der vil være mere charme i at tage på en pop, lave bygge vedmål? 110%. Mm. Langt mere. Fordi det der, også fordi det føler lidt, jeg kan kontrollere. Mm. Det der, det var bare sådan. Og bare, jeg stod der, og så ved siden af mig, jeg står med de her 10-20 ting, så tænkte jeg, 1000 kroner, fuck mig, 1000 kroner, lige hånden, uden at føle som det. Står der en ved siden af, med kæmpe øl, med en øl i hånden, vinder 23.600. Ikke en meme blev trukket. Han står bare og snakker med hans ven, og så ham her, dealeren, han sådan, bekræfter det til ham her, der går rundt inde i midten. Sådan, jeg ved ikke, om han skal have beløbende høre, sådan, bare for at bekræfte, at han ikke snyder, eller sådan noget. 23.600, okay. Og ham der står bare og snakker med hans ven. Han står bare casually. Fuck. Ikke en meme. Og så spiller han jo bare ved. Jeg gik så vidt. Han har tabt for meget. Han så rig ud. Eller så fordi han er CEO eller sådan noget. Han så rig ud, ja, fordi han var så ligeglad. Ja. Det var bare en sort t-shirt, dunken ind over bordet, øl i hånden, ur, der bare var sådan, hold da kæft. That's the dream. Ja, det er det. Han var bare ikke påvirket overhovedet. Og ellers var der folk derinde, der sådan, der sad sådan en dame, hun, jeg ved ikke, hvad for Asien eller sådan noget. Sad bare ved sådan en spilmaskine, hun sad bare hele tiden. Ja. Oh. Sad bare trykket og var sådan, åh nej. Ja, for sådan tænker jeg virkelig, fuck. Åh ja, der kom en hen, right? Han stod i køen, og så går han sådan op, eller sådan noget, og jeg tror, han når at sige, jeg skal have 1000 kroner, eller sådan noget. Og hun begynder at finde de her brikker frem, hvor han, og så siger han efterfølgende, det der, vi står i køen, så står han i en anden kø, hvor du skal hæve, eller hvad det er. Og jeg har ikke mit kort på mig. Og så går han bare igen. Og hun tager bare de der brikker tilbage, hun leder for den frem. Og bare sådan, for ham der, han har et problem. Altså sådan, Abre, han har et problem. Han har sikkert bare tabt det hele og gået op. Og bare sådan, at siger, at ikke har sit kort, eller whatever. Og så kommer han bare hen til mig og siger, åh, hvad siger jeg, okay? Jeg var sådan, åh nej. Er det min serie? God damn it. Så, det er fordi, de lytter til podcasten hver uge. De bliver lulu af det, mand. Det forstår jeg ikke, man gør. Ud fra, hvad vi siger. Nej, det er så ret nok. Jeg fik ikke fat i, vandt du de der penge? Jamen, jeg vandt jo så 1000 kroner. Ja, okay. Det var derfor, jeg stod med de der 1000 kroner i hånden, ja, og så sådan, jeg skal ud. Ja. Det var sådan, det var ikke behageligt. Nej. På en eller anden måde. Ja. Så derfor, så vil jeg hellere, hvis man siger, man skal på casino, sådan, okay, så har vi, så vi snyder for, det kan være, vi går sammen, vi kan være, vi er 5 mand, 1000 kroner, og så hygger vi måske lige en time. Ja. Det kan også være, det tager 10 minutter, det kan være. Ja. Og så har vi en oplevelse. Ja. Og så kan det være, at vi rent faktisk ender med at have en rigtig god oplevelse, eller en oplevelse, der koster 1000 kroner,
og så har det været hyggeligt, og der har været lidt spænding. Men det der med spil, til man vinder. Altså, det var for... Nej. Så nej, det var ikke... På den måde, jeg fik i hvert fald bekræftet, jeg bliver aldrig ludoman. Det kan jeg simpelthen ikke. Fuck, hvor ærgerligt. Ja, desværre. Så vil jeg... Been there, done that. Ja. Ej, så vil jeg virkelig bare hellere se en fodboldkamp og smide 50'er. Ja. Og så hygge mig med det og håbe på, der sker noget. Der kommer et hjørnspark eller sådan noget. Sure. Ja, det indtil det går galt. Men jeg har det sådan lidt, altså sådan... Igen, man vil ikke anbefale odds. Men du investerer jo 50 kroner i at have det lidt sjovere. Ja, altså det er altså det. Sådan, jeg gør det ikke for at vinde. Eller jo, på en måde. Men det er fordi, det gør det sjovere. Det gør det sjovere. Altså sådan, og så føler jeg også bare, at den der 50 kroner værd, så ved jeg godt, at jeg ikke vinder. Men hvis jeg har nogle gange, så tror man jo på den. Nej, jeg tror hele tiden på forhånd.